Alt i mit liv har været tilfælde. Det er intet. Altså, er der sådan noget, der hedder karriereplanlægning, så er det i hvert fald ikke mig, man skal komme og spørge om det. Jeg har aldrig planlagt noget som helst. Og der er slet ikke, at jeg skulle være teaterdirektør. Jeg har ligesom taget chancen, når de var der. Det hele startede med, at jeg var kæreste med Per Kirkeby, og han skulle lave en film, der hed Normanderne. Men så manglede der en skrift, og så kom jeg på der. Og så manglede der en til at finde statister. Og så fandt jeg rigtig mange gratis statister. Fordi at hende, der var producent på den, og produktionslederen, hun mente ikke, hun kunne tillade sig at få gratis statister. Og samtidig var der ikke penge til det. De havde 1 million til at lave en stor spillefilm. Det fede for mig, det var, at jeg havde aldrig indtil da. Altså, jeg har altid været sådan halv, eller ikke halvgod, jeg har også været god til nogle ting, men det var nok, der var ikke sådan, hvor man tænkte, hun bliver den store matematiker, eller så sproggeni, eller sådan noget. Jeg var sådan all-round okay. Og så begyndte jeg på det der med at organisere og lave planer og sådan noget. Pludselig gik det op for mig, at det var jeg altså, det var jeg faktisk ret god til. Så hvad med at fortsætte med at lave film, og så gik jeg ind til det. En sådan up and coming, eller lige sådan en, der havde lige fået etableret sig, der hed Sten Hertel, og spurgte, om jeg ikke måtte få lov til at komme på en film, den næste film, han skulle lave. Og så stod han og manglede en, der ligesom kunne gå ind i stedet for en anden, indtil han kunne begynde og sådan noget. Så fik jeg lov til at lave produktionsplaner. Jeg kan huske, jeg synes, det var det fedeste, jeg sad. Jeg gik rundt ude på gangene derude på det danske filmstudie om sådan i weekenden og lagde alle sedlerne ud. Og det tiltalte decideret min logiske sans. Og så var jeg startet. Men der var jo sådan en mærkelig form for film i Danmark på det tidspunkt. Der var stjernetegnsfilmene, og så var der sengekantsfilmene. Og begge de der to, de udmærkede sig ved, at det var sådan en blanding af sådan meget joviale familiefilm med alle de sædvanlige skuespillere, der var med i sådan nogle film. Ikke? Men så havde man optog man sådan noget pornografi med nogle statister, eller med nogle pornostjerner i virkeligheden, som så spillede statister inde i den rigtige film, kan man så sige. Og derved så fik man så lavet sådan en familiepornofilm. Altså, det var de mest mærkelige. Men i hvert fald, Anders Sandberg ringede og spurgte mig, om jeg kunne tænke mig at lave de der film. Og så sagde jeg, under ingen omstændigheder. Altså, jeg er rødstrømpe, og jeg kunne ikke drømme om at lave sådan en film. Sikke noget lort. Det vil jeg ikke. Så siger jeg sådan til sidst lige inden, at vi ligesom skal til at lægge på, så siger jeg, hvem skulle jeg så have været assistent for det, der var meget sjovt? Så siger han, du skulle ikke være assistent. Du skulle faktisk være produktionsleder, det der så i dag ville hedde line producer, ikke? Og jeg tænkte, det var satans. Det havde jeg slet ikke tænkt på. Så sagde jeg, lad mig lige tænke mig om. Jeg ringer tilbage i morgen. Fordi at jeg tænkte lynhurtigt, for jeg havde jo kunne se, hvordan at den ene assistent efter den anden trællede rundt og var assistent i årevis. Jeg havde ligesom nået at være det på en halv film, ikke? Og tænkte, det var ikke der, jeg havde tænkt mig at tilbringe resten af mit liv som assistent. Så tænkte jeg, okay, måske skal man bare slå til. Og så alle de gode principper blev så lagt på hylden. Og jeg var pludselig langt mindre rødstrømpe, end jeg havde været dagen før, og sagde så ja. Jeg tror jeg aldrig, jeg har haft en ambition om, at jeg skulle være leder. Jeg er bare rigtig dårlig til at være undersåt. Altså, og jeg, da jeg skulle søge den her stilling, fordi det viste sig, at jeg skulle søge den, det var jo et helvede. Altså, jeg havde jo aldrig lavet en ansøgning før i mit liv. Det var jo helt frygteligt. Så skulle man også, altså den testagtige ting, man skulle svare på en hel masse om sig selv. Jeg kan ikke huske, hvad der stod i det, men det der var det sjove ved det, det var, der stod, jeg ved ikke, hvordan de udtrykte det, men det de ligesom grundlæggende sagde, det var, du er god til rigtig meget, du skal bare aldrig nogensinde ikke være leder. det er du simpelthen ikke god til. Og det tror jeg på. Men det handler i og for sig ikke om, at jeg meget gerne vil være leder, for jeg vil da også gerne ledes en gang imellem. Jeg tror, det er måske i virkeligheden sådan lidt udtryk for en utålmodighed. At jeg sådan ligesom tænker, ej, nu må vi, og så kan vi, og så videre. Og hvis jeg så sidder med nogen, der ikke gør sådan, så bliver jeg sådan lidt, kan jeg gå videre. Jeg vil sige, at jeg elsker at være på det her teater. Der er en fantastisk ånd. Der er en og det er virkelig,
det er vores teater. Der er ikke nogen, der arbejder her, som ikke tager et kæmpe ansvar for alt, hvad de laver. Og involverer sig. En god leder har en god fornemmelse af, hvem at han hun arbejder med. Altså, jeg har altid interesseret mig rigtig meget for dem, der var runner, og ikke kun for dem, der var toppen. Jeg tror også, det giver en god stemning, at der ikke er et hierarki i forhold. Selvfølgelig, hvis der er problemer med Nicole Kidman, så tager jeg mig det først. Men jeg tager også op på hospitalet, hvis der er en af runneren, der er kommet ud for en ulykke eller et eller andet. Og når jeg kan sige det her, så er det mere fordi, at Kirsten Jacobsen, som lavede Dogville, samtidig siger til mig, at jeg er en god leder, og så gør opmærksom på, at jeg gør sådan nogle ting. Fordi ellers så tror jeg egentlig, at der er så meget af, at der sådan er intuitivt, at jeg ville have svært ved at sætte ord på det. Jeg tror ikke, man skal tro, at nu tager jeg det her job, og jeg kan ikke rigtig lide dem, og jeg kan ikke rigtig sådan noget, men det er et godt trin på vejen. Nej. Man skal kunne lide de mennesker, man arbejder med. Man skal kunne elske at gå på arbejde. Og alt andet, det er bare ødelæggende. Så må man hellere kvitte det, lave noget helt andet, sætte sig over biblioteket og læse bøger. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skulle tænke på, hvis jeg vågnede op og ikke havde et arbejde, jeg elskede. Der er jo mange, der ringer til mig og gerne vil være et eller andet. Og så siger jeg altid, jamen, det kan du godt blive. Du skal bare være sindssygt flittig. Selvfølgelig er der noget, der hedder evner. Og det er klart, at hvis man ikke har nogen evner overhovedet, jamen, så bliver man ikke til det, man gerne vil være. Men helt grundlæggende vil jeg sige, flid er altså en rigtig god ting. Og man skal ture tage chancer. Jeg mener ikke, man skal være dumdristig, men man skal ture og tage en chance.